Indsats på kanten er et arbejdsmarkedsprojekt, som er finansieret af satspuljemidler. Det er et 4-årigt projekt, som er landsdækkende og som har sit udspring i KFUM Social Arbejdes væresteder og bosteder. Vi har et samlet måltal på 300 mennesker, som skal komme i arbejde eller uddannelse. Og ved den seneste optælling, så var det faktisk lykkedes at få 308 mennesker i arbejde eller uddannelse. Vi skal have fokus på projektdeltagernes ressourcer frem for deres begrænsninger, fordi begrænsninger har de selv haft alt for stor fokus på i alt for lang tid. Det kan være, at der kommer en person, som synes, det hele det virker trist. Det virker som om, jamen, jeg står bare stampe, og min fortid den er slet ikke værd at skrive hjem om, og jeg har egentlig ikke noget at komme med rigtigt. Hvis det så er, at personen begynder på et forløb dernede, måske starter lidt som frivilligt ude i køkkenet i caféen, jamen så kan det være, at de finder ud af, at rent faktisk så kan jeg godt noget. Rent faktisk så kan jeg godt være med på den her madlavning, der sker om formiddagen. Der er nogle ting, jeg oplever, som jeg kan. Jeg kan måske også lære at møde til tiden, og jeg får en større og større glæde ved at yde noget. Det giver mig noget indhold i mit liv. Og det er jo så der, at vedkommende finder ud af, at jeg kan også godt være med på et eller andet plan. Så derfor siger jeg, at det, som måske var tungt og urealistisk, det bliver pludselig noget, som vedkommende finder glæde ved, ganske simpelthen. Der er altid et mål, fordi de projektdeltagere, der kommer til mig, det er jo altid i samarbejde med den aktuelle kontaktperson på bostedet, hvor vi siger, jamen, hvad skal målet være med, at vi taler sammen? Og målet, det kan være alt lige fra den personlige hygiejne til, at vi sidder og øver en seance med en jobsamtale. Det kan være øve sig i at tage bybussen fra A til B. Der er altid et mål. Det er frivilligt projektet, så som udgangspunkt, der skal vi sikre os, at de simpelthen har lyst til at deltage i det her projekt. Og hvis det er, at vi synes, nu hører jeg ikke lige fra ham, eller nu hører jeg ikke, jeg har ikke hørt fra hende længe, jamen så kan man ringe og så høre, hvad foregår der. Og det er klart, det skal der til en gang imellem. Der skal også noget vedholdenhed til. Det kan være, at folk de ikke møder op til de møder, som man har aftalt. Jamen så prøver man at tage den vej og finde ud af, hvorfor er det, at vedkommende ikke møder op. Og mange de finder hurtigt ud af, at den ærlighed, der er omkring den dialog, vi har, den får de lyst til at gå videre med. Men det er klart, at de her mennesker, de skal jo også have lyst til at gøre en forskel. Det er, at de skal have lyst til at komme videre i deres eget liv. Hvis de ikke har det, så kan det jo være vanskeligt. Det vi gerne vil, det er jo at yde den der helt særlige indsats til den enkelte, der gør, at de kan tage livet i egen hånd og komme videre. Det, at vi har kunne vælge en helt speciel indsats i forhold til et helt specielt menneske, og vælge den vej, vi har kunnet gå der, har været det, der har været vigtigst. Og så har det været rigtig vigtigt, at vi har været til stede hele tiden. At den her indsats holder ikke op, fordi klokken bliver 16. Den starter heller ikke først klokken 9 næste morgen, når alting åbner. Den er på døgndrift. Min telefon er åben 24/7. Og det er den simpelthen på alle årets dage. Fordi når man virkelig har et behov for at få hjælp til at blive fastholdt på arbejdsmarkedet, for eksempel, så kan det ikke nytte noget, at vi er gået hjem.